Du løftede lænken op og strikkede den drejet ret. Det tippede for alle. Og der kom bare hul alligevel. Jeg har fundet et meget, meget bedre tip, sådan så du undgår hullet. Og da jeg spurgte på Instagram, om I ville se en video, så ja. Jeg har samlet masker op langs siden på hæleklappen her, eller hæleklappen. Og nu skal jeg undgå, at der kommer et hul imellem de her to pindeskift. Og grunden til, at der kommer et hul, det er fordi, at de her masker her, de arbejder den vej, mens de her masker arbejder den vej. Så vi får altså en spænding, sådan lige her, hvor krydset er. Og afhængig af, hvor meget træk der er på, jo mere hul vil der komme. Men jeg har et lille tip her til, hvordan du kan undgå det der hul en lille smule. Ikke 100%, men en lille smule. Og det du gør, det er, når du har strikket alle de masker op, du skal have hen langs kanten, og du er jo helt ude i den yderste maske her, så går du ned på den næste pin her, ind i masken. Så se, der ligger en maske her på pinden, og så går jeg ind i masken under, og strikker igennem. Og så strikker jeg min maske her bagefter, og jeg skal jo lige have en ny pin, for jeg er på strømpepinden, det var ved at glemme. Sådan der. Godt. Og den her maske her, den strikker du bare helt almindeligt, som du ellers ville. Og husk at tippet med lige at få stramt op, når du har strikket maske nummer 2 efter skift. Og så strikker du videre. Så når du har strikket alle maskerne hen her, så skal der jo strikkes maske op ned langs siden. Men allerførst skal der lige strikkes en maske op herhen. Det viser også lige, hvordan. Denne der. Jeg har strikket min sidste maske op, og nu kom jeg jo for den her pind. Det betyder så, at nu der er altså herover, at jeg skal have hentet, og der er det i en retmaske her. Så jeg går ind i den her retmaske her, henter min maske, og det er jo altså, jeg er kommet, jeg har masken lige her, så det er masken herover ved siden af, på samme omgang. Jeg skal ikke herned og hente den her, og jeg skal heller ikke herop, hvor jeg har min løs af maske i kanten. Det er denne her maske, den der ligger lige her sammen med. Prøv at se her. Jeg har det masken under. Vi har masken på pinden, det var den her. Og masken under, det var den her. Og hvis jeg følger snoren her, tråden, går den herhen. Går den lige herhen til. Og det er herinde i, at jeg skal hente. Hvis man får hentet den under eller den over, så spiller det ikke verdens største rolle. Kun hvis strømperne er tykke. Sådan her. Og så kan jeg gå i gang med at strikke maske op ned langs kanten her. Nu har jeg strikket et lille stykke her, og du kan se, normalt, så vil det der hul, det vil være nogenlunde lige her, hvor man måske har samlet lænken op mellem to masker. Men der er ikke noget hul. Der er selvfølgelig en lille smule ekstra træk på den maske her, men der vil aldrig nogensinde være så meget træk på den maske, som der vil være på og tage lænken op mellem to masker og strikke den drejet ret, eller slet ikke at gøre noget. Det vil skabe et større hul. Men det der med at skjule det fuldstændigt, det kan man altså ikke 100%. Det man kan gøre, det er, at man kan brodere et maskestæng ovenpå. Det vil jeg selvfølgelig også vise på et senere tidspunkt, hvordan du gør det. Men det her, det var altså det ene af mine tre tip, og det med maskestænget, det er mit tredje tip. Så det her, det var det første af tre tip. Det var at strikke ned i den underliggende maske ved siden af.